Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der vil jeg spille noget Agario med min lillebror, som hedder Julegaming 27. Okay. Wow, min er ret lække lige nu. Min også. Skal jeg mødes op i venstre hjørne eller højre? Højre, der er jeg på vej over. Okay. Der er ikke rigtig mange bots lige her. Jeg havde dem der hedder Arga Bots Net og ikke engang som ikke engang er bots. Bare dårlig stil. Er det ikke, men Hey, Julia! The Beast. The Burst. Busted. Jeg går ind i den. Okay. Nå, så ender jo bare sådan en, ligesom de der bots. Ja, vi skal lige væk fra dem der først. Holy moly. Jeppe, se mig, hvor stor jeg er blevet. Hvad? Du er lidt stor. Jørgen, er du klar? Kom. Ja, det er fordi jeg er god. Jo, shalalala. Det er mouse. Shit. Shalalala. Oh my god. Vi bare omringe vores pik, Jeg mamma. er så døde. Nej, vi er jo. De går efter de andre, de der Jørgen, steder. kom. Ja, hvor er du? Nej, Jørgen, skynd dig. Ja, feed me. Arga Combat. Jeppe, vi skal have Arga Combat. Nå, han har Tinus. Hvad laver du? Det var dig, der spiste mig. Nej, du gik ind i mig. Jeg fulgte efter, og så stopper du op. Jeg havde lige sagt, de har timer, så stopper jeg op. Du sagde det Og også så så følger sent. mig. Nu skip, du finder mig jo bare igen. Okay, der er en stor en der. Katgud. Ja, det er også førstepladsen. Get good, førsteplads. No! Jeg er så rigt. Nej. Kan jeg så Jeg vej? døde. Hvor er du hen, Julian? Jeg var der. Julian, No. hvor er du henne? Jeg er deroppe, hvor du døde. Ja, du er, for jeg har lige været der. Og det var jeg igen. Men så døde jeg igen. Så helt op i højre nu, Julian. Vi var altså ikke helt oppe i højre. Nej, før. men det er jeg nu. Fordi jeg døde, så spawner Men så kommer jeg. højre. Jeg er også på vej. Men der er nogen efter mig, nogle store teams. Jeg er mange små, fordi jeg røg ind i en grund. Er du oppe eller ude i højre? Jeg er på vej ud til højre. Hvis du så er en mini af mig, så kommer der en stor en bagefter. Hej, Julian. Ja, det er en mini af mig. Her er den store. Jeg jumper ind i en grøn. Men er du klar? Yes. Ups. Julian, laver du? Ups, du røg ind i en grønne. Alle mister, han irriterer mig. Kom. Er der nogle store nogen, siden du ikke jumper ind i en grøn? Nej. Der er en, der hedder Darius. From the Jo, League. kom. Jeg er bange. Der er ham, der elmister. TD serious. Og så den der Jeppe. Jeg tror, Jørgen, de kommer. Julian, Nå. Selv lidt for sent. men hvorfor jumper du overhovedet hen imod den? Okay, bare gå væk. Julian, hvad laver du? Jeg er også på vej væk. Hvorfor gik du op til dem?
Du var ved at spise mig. Nej, jeg er ved at... Eller nej, jeg var ved at spise dig. Så skulle jeg jo gå væk fra dig. Du er overhovedet ikke i nærheden Og så var af jeg- at spise mig, Julian. Væk. Stop med den der lyd. Julian, Hvad? hvad laver du? Katgud. Katgud. Katgod. Katgod. Jeg troede, han ville jumpe efter mig. Det tror jeg også, han gør. Han går Ja, bare hen. det er 10. plads. Hvor har jeg lyst til at jumpe for hans team, men så dør vi. Vi går nedad, Julian. Vi skal lige have alt det der food, han har efterladt. Men der spawner bare rigtig mange bots ud af det. Fuck, jeg døde. Jeg sagde, du skulle gå væk. Han jobbede ikke efter mig. Nej, men du skulle stadig have gået væk. Det er så sødt, mand. Sæt af. Sæt af, det står jeg et eller andet. Se, det står jeg. Fuck dig, seriøst. Jeg går engang efter dig. Guld. Det står jeg. Fuck Nika. Gæld ham der stor. Drop mig lige. Jeg hader Nika. Nej, førsteplads team. Kom nu, Jørgen. Hvor er du henne? Jeg er 8. plads. Jeg tror, jeg er nede. Ja, jeg er helt nede. Ja, så gå mod højre. Ja. I go into the white. Jeg skulle lige til at sige lift, men det er jo ikke rigtigt. Haha. Bakker EU. Bakker EU. Og endnu en bakker EU. Der er ikke nogen, der hedder bakker EU. Endnu en bakker EU. Det er ikke akker EU, men bakker EU. Dam, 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 dam. Bakker EU, som det bliver rip. Der er en, der hedder U, der står. Gå nu. Jeg har næsten. Jeg tror, jeg bliver ribbet nu. Nej. Ja, 6. plads, Julian. Nej. Gå væk med dig, nej. Team. Please. Kom nu, Nå. Julian. Jeg er 6. plads. Hvor er du henne? Jeg er på vej hen til venstre. Venstre? Hvorfor venstre? Nej, højre hedder det. Okay, men der er nogle store nogen dernede. Jeg ved det godt. Hey, Julian. Jeg bliver ribbet af dem. Shit. Aha. Jeppe. Jeg tror, ham der nej, han jumper for mig. Det tror jeg ikke. Jørgen. Gå efter at skyde den grønne efter ham. Jørgen. Kom, vi tager jumper. Jørgen, gå op, Jørgen. Jeg går efter mine små babies. Lige så snart jeg sådan. Der er en bat. Ja, Jørgen. Er du Pro team. Jørgen. Kom. Nej, han kom til at spise dit team. Ja, jeg ved det godt. Jeg er lige her. Kan du jump for mig, Julian? Nej, døde. Og midten lægger egentlig også bare ret meget lige nu. Boom. Fik du ham? Nej, men jeg ramte ham igen med en af de der ting. Nu er han Jeg er helt ude i højre. Midten er gået stå. Fuldkommen. Der døde jeg. Igen. Okay, jeg er 4. plads. Jeg venter bare på dig, Julian. Shit. Det er seriøst. Jeg får ikke nogen af de her bots. Nej, hvad min, den lægger meget.
Jeg røg lige ind i en grøn en på grund af det. Jeg er helt ude i højre, så hvis du kommer opad. Okay. Der er Jumbo. Der er en, der hedder Protein. Jeg er på vej nedad, og du kommer opad. Jeg er i... Jeg er 2.300 stor. Hey Julia, pas på. Du kan godt tro nej, Protein. Vi skal lige rib Protein. Sådan der. Good make it. Ikke spis. Åh shit, John. Opad hurtigt. Jeg er sgu på vej med. Midten ikke at stå, Jeppe. Nej vel? Jo. Nå snart. Eat this. Og så kom Jørgen hurtigt. Jørgen, bare gå opad. Jamen, det kan jeg ikke. Hvorfor går du til siden? Det er ikke min. Det gør stå. Jeg kan ikke gå. Alle andre går undtagen mig. Jeppe, kom lige. Det kan jeg ikke. Du er omringet af en mega stor en og Arker Cookie, som jagter mig nu. Jeg er connectet et eller andet. Wow. Mit internet røg. Ja, Og så kom det lige igen, lige bagefter. jeg er også gået stå. Hvad siger du til, at vi spiller noget andet? Nej. Min er bare fuldkommen. Wow, jeg kan ikke engang til spectate. Men så tror jeg, det var her, det var så den video. Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, at I vil like og subscribe. Og så skal jeg nok komme nogle flere Agario videoer. Og hej.